dette rum, som ønsker at tage kontakt til os? Er der nogen til stede i dette rum, som ønsker at tage kontakt til os? Er der nogen til stede i dette rum, som ønsker at tage kontakt til os? Er der nogen til stede i dette rum, som ønsker at tage kontakt til os? Ja. Hvad er dit navn? L. I. N. Har du gode hensigter? Ja. Kan vi få et tegn på, at du er her? Ja. Nu er det før eller siden. Det havde alle jo. Det er bare lovet ikke at sige det. Jeg ved det også godt. Skal du ikke sidde og tude, hva'? Hvorfor gør du det her? Det er et Ouija-bord. Det er det, som vi skal spille på. Hver. Er der nogen steder i dette rum, som ønsker at tage en kontakt til jer?